Hey, y'all something? Nå, det lyder fucking meget her, hvis det ellers skal gøre. Det kunne det sømme godt. Skal det lidt mere lys, tænker jeg om. Sådan der, så. Det var måske lidt for meget. Ja. Det skal noget rimelig kraft i den her lampe her, jo. Ej, jeg ved, at vi slukker den bare. Fuck det. I kan stadig godt se mig, jo. Gud, jeg er i hvert fald ude front. Så, men ja, jeg beklager meget, at jeg ser sådan lidt træt ud i dag. Jeg har lige taget en morfar på et par timer. Så... ja, jeg skal lige få en lige en gang i hvert fald. Så, men så tænkte jeg, at det ville være meget oplagt, og så tage den næste anmeldelse her. Det er selvfølgelig en cola. Den rigtig god cola. En af de bedste. En af verdens bedste colaer, hvis du spørger mig i hvert fald. Ja, det er fint. Den blev også kort som verdens stærkeste cola. Og det er jo selvfølgelig Cult Cola, vi snakker om. Der står også hernede. Der står verdens stærkeste cola. Det går man derud fra, det er jo. Men om det så virkelig er det, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om der er en cola, der er stærkere. Altså ud over i USA og alt det der. Det tør jeg ikke svare på, men vi anmelder den i hvert fald. Ingen tvivl om dem. Så vi har hyggeunklen parat. Vi hygger tand i glasset. Det er det altså, jeg elsker Cult Cola. Så kan man åbne den og sige bare... altså sådan i lang tid. Det gør Red Bull og alle de andre ikke overhovedet. Så det er... thumbs up for det. Nu må jeg bare dufte cola af med det samme, ikke? Som jeg nok også har udtalt mig om før, så er jeg jo ikke særlig meget for cola i energidrinks. Så vidt jeg husker, så er Cult Cola, altså... helt klart... skidegod. Det er den. Men der er jo rigtig mange, der er smager helvedes til. Med cola, ikke selvfølgelig. Det tænker jeg i hvert fald. Men det er selvfølgelig bare min mening jo. So we are waiting for the party for tonight. Nå, vi dufter sesame nu. Dufter cola i hvert fald. Lad mig sige det på den måde. Men lad os så prøve at smage på den. Skål derude. God lørdag aften. Fortsæt god weekend. Ja. Yeah. Sorry. Ligesom jeg husker den. Smager jo selvfølgelig af cola. Smager jo også sådan noget koffeinopkvikkende et eller andet. Og jeg er overhovedet ikke bitter i smagen, ligesom alle de andre er. Eller sådan nogle af de andre er. Det er selvfølgelig ikke dem alle sammen, der er det jo, kan man sige. Men det er der rimelig mange, der er. Men det er den her ikke. Og den smager af cola. Jeg ved ikke, men jeg er sådan. Jeg er helt vildt glad for cola. Jo, jeg er meget glad for Pepsi. Men jo, det er skidegod. Skidegod at eat om dem. Du talte thumbs up her. Det har været helt sikkert et vellykket projekt, eller hvad man skal sige, fra Cult side af. Det smager sgu skide godt, altså. Det vil jeg sige. Det vil jeg sige. Ingen tvivl om det. Ingen tvivl om det. Prøv det igen. Jo. Men selvfølgelig, ja, den smager ikke af Coca-Cola. Den smager heller ikke af Pepsi. Den har sin helt egen, unikke cola-smag. Og lige præcis den cola-smag, den er så skidegod.
meget bedre end Coca-Cola. Og er sådan oppe at konkurrere med Pepsi. Men det er selvfølgelig bare min mening. Så, det er skide godt, det er skide godt. Jeg er fan. Så selvfølgelig, den får 5 stjerner herfra. Ingen tvivl om det. Det gør den. Den er perfekt. Jeg kan allerede mærke, at jeg allerede er begyndt at hjælpe. Jeg er begyndt at vågne igen. Så det er jo skide hammer og dejligt, ikke? Open the door. Nå, men der kommer nok nogle flere anmeldelser her i aften, tænker jeg. Så vi må bare snakke så jo. Ikke? Så jo, vi ses. Snakkes vi i aften i fjæsen. Søs. Eller, hej du!